det der med at være selvstændig, det kan ikke være så svært. Jeg er Christina, og jeg er 36 år, og jeg har stiftet malerfirmaet Christina Clausen for knap 4 år siden. Jeg har altid kørt meget i privaten, passet mig selv og tænkt, det der med at være selvstændig, det kan ikke være så svært. Altså, jeg skal ikke bare sidde foran en computer, det var ikke så meget mig. Og så starter jeg på malerafdelingen og synes egentlig, at det er mega spændende. Og, altså udviklingen og det der med at se et resultat, så kan jeg bare godt lide håndværket. Det er vores hænder, der ligesom laver arbejdet. Selvom jeg kun er 36 år, så er der sket meget. Det der med grøn omstilling, og vi skal begynde at bruge genbrugsplastikken for eksempel og spandene. Og kunderne kan bare godt lide, at tingene følger med tiden. Jeg vil beskrive Flügger som en god virksomhed. Altså det er ligesom at være sådan i familie på en eller anden måde. Det er sådan at komme godmorgen, og der er kaffe på kanden, ikke? Og de ved altså som regel, hvor jeg skal hen, hvad jeg skal bruge. Jeg synes faktisk generelt ikke, jeg har nogen Flügger-produkter, jeg ikke sådan er glad for.